Hvorfor går børn til sport? Når man spørger børn, hvorfor de går til sport, svarer de: for at have det sjovt, for at blive bedre, eller for at være sammen med venner. At vinde kommer først ind på en 12. plads. Det overrasker mange, men det fortæller noget vigtigt. Når børn har det sjovt og føler sig trygge, så udvikler de sig, og måske vinder de også. Det er ikke enten eller, det hænger sammen. Din rolle som forælder. Når dit barn begynder til sport, starter du måske med at stå på sidelinjen. Du hæpper, pakker tasken, sørger for madpakken. Du er der. Og det betyder mere, end du tror. Måske bliver du med tiden hjælper, kagebager eller tager med på ture. Eller måske går du hele vejen og ender med at stå som træner for en masse glade børn. Du møder op hver uge. Du planlægger øvelser, skaber fællesskaber og passer på børnene. Kort sagt, du gør dig umage for at give børnene gode oplevelser, og du gør det frivilligt. Prøv at forestille dig, hvordan det ville føles, hvis nogen stod og kommenterede dine beslutninger eller skrev om dig på sociale medier. Det kan tage glæden ud af det frivillige arbejde. Derfor er det vigtigt, at vi som forældre bakker op og viser respekt for den tid og energi, andre lægger i børnenes fritidsliv. Trygge rammer. I vores forening tager vi ansvar for den måde, vi er sammen på. Derfor har vi en tydelig børnepolitik, en beredskabsplan og klare retningslinjer, så både børn, forældre og trænere kan føle sig trygge. Vi er certificeret som børnevenlig forening under Grønlands Idrætsforbund. Det er et bevis på, at vi arbejder aktivt for at skabe et godt og sikkert fritidsmiljø. Spørg i din klub, hvis du vil vide mere om, hvordan du som forælder bedst kan støtte op om børnene, holdet og fællesskabet. Tak fordi du er med. Tak fordi du hæpper og støtter op. Du er en vigtig del af fællesskabet. Velkommen.